Ved I hvad, børn? Det, I skal til at se nu, det har været for mine sidste to streams med Among Us. Med The Boys. Har du ingen idé om det her, det er sket? Men så er du godt nok en faggot. En virkelig stor faggot. Men hov, der er en måde, du kan finde ud af, at de her streams, de kommer på. Det er, hvis du trykker på det her like her. Hurtigt. Gør det. Ellers så har de brug for dine kreditkortoplysninger. Og det kan vi altså ikke have. Ellers så kan du rent faktisk gøre det med, at du kan trykke på subscribe. Og så skal du huske den der klokke der. Fordi hvis du trykker på klokken i går, så får du en specialbesked fra Obama, som gør, at du faktisk... Når alt det her fise ballade, det er sagt, så nyd min lille seje highlight her fra min sidste to streams. Jeg lover dig, det bliver rigtig spændende. Hvis det ikke bliver spændende, så må du huske at skrive det i kommentaren, fordi så vil jeg eddermame gøre noget ved det. Velkommen tilbage til min YouTube-kanal, børn. Hello everybody, this is Skæres her. Ja, det er genialt. Det kommer YouTube til at elske mig at gøre. Hvad fanden, Skorman? Holy shit, Skorman, let's go! Jeg tænkte, at vi lige skulle være den første. What the fuck? Du er væk den første, men tak for din 200. Jeg kan allerede godt lide at streame. Skal vi streame morgen, Skorman? Okay, du skal være, jeg kan ikke streame. Nå, men højst sandsynligt har alle streams snakket med. Streamerne er imposter. Ja, det ved jeg godt. Tak, Møller. Jeg tror bare, jeg blev taget for hårdt der. Nå, dø, Serena. Vent, vi ses. Det ved jeg ikke, du slåede mig ihjel, da vi var alene i 18. Fordi jeg så ikke Tony... Emil, jeg kunne slå dig ihjel i tog din kagearm. Kagearm? Jeg elsker det udtryk. Jeg hader stream, mens vi spiller det her. Jeg skriver til Skorman, når du er imposter. Fuck dig, Emil. Hej. Åh, fuck mit liv. Nej. Det er dig. Det er dig. Det er Mofo. Det er dig, det er ikke mig. Lad os gå ind og tjekke hans stream, om han er en poster. Mofo, du løb jo også bare rundt. Du lavede jo ikke noget. Det gjorde jeg sgu da. Mofo, jeg sagde, hvor det der til i starten, det sagde jeg for sjov. Hvad gjorde du? Stream snakker med. Streamen er en poster. Ja. Jeg sagde, hvor det der i starten for sjov, og så troede jeg, du lød så suspicious for sjov også. Nej, what the fuck? Jeg troede, du vidste. Jeg troede bare, du exposed det. Nej, overhovedet ikke. Ja, Møller, vi er imposters. Kom da. Ja. Mofo er den igen. Ja. Jesus. Ja, guys, det er min bedste kammerat, jeg sidder og streamer lige nu. Nå, så fuck dig, Thor. Ja, er du ringe, Morten? Nej, jeg er blevet dræbt til at starte med, Møller. Og velkommen til stream. Ja, okay, er der nogen, der har? What? Jeg har ikke det. Hva? Igen bliver jeg imposter. Simpelthen fantastisk. Den er syg! Jæt. Så Rune, hvorfor hoppede du ned i vent? Jeg tænker på, at det er mig, du så hoppede ned i vent. God damn, Rune. Expose med det samme. Rune, du må gerne smide stemme. Åh, rip Rune. Alvor. Nå, lad os gå ind til admin, og så storage bagefter, fordi så ligner det faktisk, at vi tager os til noget som helst. By the way, dø. Lad os gå ind i storage, og sige, der har jeg allerede set, jeg skal ikke være suspicious. Joink. Hell yeah. Sådan er det bare. Sådan er det bare, Donny. Øj! Ja, jeg så lige Emil slå to ihjel. Jeg så Mofo, da fucking stop. Jeg så Emil slå to noget i vent. Jeg tror ikke fucking på Emil mere. Nej, det tror jeg ikke. Det kan være lidt til mig på stream. Okay, nice. Nå, held lykke. Jeg kan jo kun gro 4 totter, resten bare stupid. Prøv at se, det er sådan noget, Rasmus, det der. Jeg kender så mange, der ikke kan... Ja, der er fandt ud af det. Nå, fuck, det var da fuck, I seriøst fucking dumme, det så sindssygt. To imposters. Det er ikke suspicious. Hvorfor bliver imposter hele tiden? Okay, jeg siger det bare, alle de andre gange, jeg har spillet med mig, der bliver imposter sådan like to gange på i løbet af 4 timer. Jeg har været imposter 5 gange allerede på 1 gang i en time. Hej, stopper. Nå, fuck det. My god, jeg troede lige, jeg døde. Hvad? Nå, jeg vil lyst til at kigge, hvad det er så lavet, som jeg lige sagde, jeg kan nogle task i midtbase, så det er bare mega suspicious, at gøre det der. Vanke, jeg skal dræbe Vanke, okay. Vi skal finde Vanke, hun er der. Vi følger bare lige med Vanke, så. Og så... Øj! Fuck. Ah! Nej! Nej! What the fuck? Møller, du slår fucking ind. What the fuck? Møller, Serena, Mofo og Skovmand eller sådan noget. Nej, vi har det. Jesus Christ. It's Jason Bourne. Hvis jeg faktisk var... What the fuck? Ses, Møller. Okay, det er Mofo og Skovmand. Ses din imposter. Really? What? Vi dør det, guys. Vi er hårde nu. Hvordan slap vi ud i den her situation? Hvordan? Oh my god, dude. Nej, vi går den vej. Fuck det. Vi går hen og kigger her. Åh, hej Desmond.
Hvor er det, står der? Hvad, Rune, hvorfor løber du forbi mig og så ind i Reactor igen? Altså, ved du, hvad en poster? Hvem kan den anden så være? Jeg ved, jeg gik sammen med Serena til sidst, så jeg ved ikke, om hun kunne nå. Jeg nåede lige at gå forbi, men lige blev fundet i storage, der gik hun over mod styret. Jeg ved ikke, hvem det skulle være. Jeg har heller ikke det, jeg synes, det er faktisk svært. Nej. Nu er jeg på egen hånd. Okay, jeg tror, jeg har bustet mig selv nu her, men fuck det, jeg siger bare yeet. Okay. Let's go. Nå, men jeg gætter på, hvis jeg fuldt værd med tasks nu. Så, der er Serena i hvert fald. Burde jeg slå Serena i yellow? Ja! Ja! Yes! Jeg gjorde ikke en skid hele igennem, og så lige der skulle jeg dræbe Tony, så vi porter i body. Den der, hvad hedder det, generator færdig, hvor jeg skal huske rækkefølgen. Hvor jeg lavede op af engine, og så så også dig, der er været min. Oh my fucking god. Hvad skete der? Jeg blev kicked. What the fuck? Nah, det var mig. Fuck dig, stop! Jeg stod på dig, din hund! Er det en mulighed? Det skal være der, men man kan. Helvede, Tony, vi er imposter. Igen bliver jeg imposter. Det gavner kanalen. Det kan vi godt lide. Stå, Emil. Der swear, skovmand. For helvede, skovmand. Goddammit. La. Nu skal jeg ned i reaktor, uden en grund. Bibbidi-bop. Muffo. Det var hurtigt. Jeg vil have en mere specific, hvad du gjorde sidste runde. Nej, Møller. Helt ned i bunden, jeg til højre. Derne, ikke? Du skal trykke på nogle fucking knap. De der fucking knapper der. Jeg tror, der er nogen, der lukker røven på ham. Det var kraften på tide der. Jeg ved ikke, om jeg kan komme afsted med det her, guys. Så vi skal bare have det sjovt. Vi skal bare sige fucking group voltage. Det var mange sids. Åh! No. Det. Nå. Jeg er ved at komme på sporet, guys. De er ved at opdage mig. Abort mission. Nå, jeg må have noget sjovt, fordi hvis jeg skal overleve, så skal jeg dræbe to. Jeg er alene med det. How the fuck am I supposed to do this? Han er alene. Åh, kom nu. Jeg kan ikke komme tæt nok på! Kom nu for helvede! Jeg er så meget på røven. Jeg kan ikke gøre noget. Nå, Morten. Hvad? GG. Jeg går lige Morten. Jeg kan ikke nå ham! Nej! Jeg stod bag hele tiden. Jeg kunne lige præcis komme ind på range. Jeg var fucking tør over det. Jamen, det der gør ikke. Det er gode ting for mig, kan jeg så sige. Og igen, guys. Imposter igen! Så må vi hellere bare bibbidi bobbidi hip my property. Hej, Rune. Hvor er det, Rune? Hej, jeg skal stikke af for. Nej! Hvorfor løb du lige forbi, da jeg så Rune falde om? Drugs! Ja, okay. Jamen, så er det vel Sabrina hedder yeah. Ja. Det er lige meget, hvor det var der henne. Der er kun én imposter nu, så han har en meget... Hvorfor tror folk på en pomøde? What the fuck? Men det er heller ikke Møller, vi tror på. Vi tror på Gud, faderen er mægtig. Men godt at se, der er nogle dejlige, friske mennesker herinde. Hvad så, Anne? Går det godt? Kører det for dig? Har du fået noget... Fuck dig, Thor! Sut en dealer. Og Hans Christian, han er en dealer. Alle andre går rundt og drikker urtete og chiller. Dolf overtager Danmark. Alle uomkring skal have et cirkelspark. Bunden er nået. Menneske, nej tak. Flodhest, yes sir. Er det så forstået? Psst. Out! Jeg har løbet sammen med Møller op til Reactor, hvor jeg så Serena, hvor jeg løb ud derfra og løb hen til Madbanen. Og ja, jeg er lige ude at løbe elektriker. Ja. Hvor er han død, han egentlig? Ja, hvor er han død? Løber engine. Jeg synes, det var den store stykke ulv. Men kom Møller ikke dernede fra. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Dernede, så var jeg... Det skal nok blive sjovt, det her. Det skal nok blive rigtig sjovt, det her. Jeg vil få været sammen med Møller, når det var overgået. Overgået. Hvorfor siger overgået ikke det? Det er aldrig et godt tegn, døren er lukket. Spørgsmål ikke, der... Bliv væk. Okay, der er to. Øj! Nej, de var sammen! Det er Kalle. Hvad har jeg nu gjort? Ja, det har jeg. Du dræbte Muffo. Ja, nej, jeg gjorde sgu ikke. Ja, det gjorde jeg. Hvad er du det? Ja, det gjorde jeg. Hvordan kom du ind i midtbane? Nu kan jeg lige bruge 30 år på den her. 30 år på den her. 30 år på den her. Boop.
Nej! Fucking Kalle! Nu skal jeg starte forfra. Okay, jeg havde ret. Nå, okay. Det kunne jeg slet ikke følge med. Eller. Nej, jeg kunne ikke følge med. Fuck sig. Come on! Er det hårdt nu? Jeg tager til nødvendig først. Det er faktisk rigtig hårdt tur. Er der ingen, der har tænkt sig at gøre noget? Hvorfor var det ikke en, der gjorde noget? Hvorfor gjorde ikke noget? Men en ved træer. Og det er derfor, ikke måtte snakke. Jeg har fucking hjertet stadig i jorden. Hej, min alkohol. Jeg fucking smadrer dig næste gang, jeg ser din fagge. Jeg bliver chased lige nu. Det kan jeg ikke lide. Lad mig være din ko. F. F for får. Ja, det var træls til dig. Hvorfor skal jeg dø først? Jeg gider ikke dø først. Oh. Det var Møller. Møller er imposter. Det er ikke overgård. Altså, vi kan fjerne 4 personer fra den. Møller. Ja, det er der, yeah. What? Nej. Nej, det kan godt nå et smølle. Okay. Det kunne I ikke, skal jeg lige rette dig. I skal bare lade mig insta-vote. Det er så fucking latterligt, I altid gør det. Et smølle. Det var ikke mig. Men de faldt for den alligevel. Nå. For jeg var imposter. Nå, skal vi lige se snappen? Kan I gætte, hvem det er? Fucking imagine bare sådan, når jeg spiller Among Us og bare sådan der facecampet. Goddag, mit navn er Holst, og velkommen til en Among Us stream. Vi er i gang, og jeg er faktisk død nu her. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg døde, men det er fordi, der er nogen, der fucking dropper mig, mand. Når du ikke bliver imposter hele spillet. Ej, det kan ikke blive ved det her. Jeg tror også, jeg vil til at slutte stream af. Har I tænkt, at vi vil sige farvel til streamen før? Farvel stream. Husk at følge mig på Instagram. Og det sagt, så take care. Husk at dab på hatersne og drikke jeres appelsinjuice. Og lad være med at skyde hinanden med en Harry Potter trullestav. Så kom hold til svar ind. Hvad foregår der herinde? Hvem er det, der råber sådan? Så er jeg færdig med min task. Nu kan jeg bare suge dut hele resten af spillet. Og så kan jeg glæde mig til næste runde, hvor jeg bliver imposter. Der er absolut no way, jeg ikke bliver imposter næste gang. Men hey, ja, jeg troede, jeg vidste, du ikke kigger som den første. Nej, jeg har brug for dig. For hans skyld. Der er no way!